ental. Jeg, mig, du, dig, han, ham, hun, hende, den, det og den, det. Flertal. Vi, os, I, jer, de, dem. Du beder mig om at vaske bilen. Hun spurgte mig om hjælp. Anne-Grethe hjælper mig med at lære dansk. Jeg ønsker dig tillykke. Han kørte dig hjem. De giver dig penge. Vi hjælper ham med at flytte. Niels viser ham haven. Jeg skælder ham ud. Han elsker hende. De besøgte hende. Vi roste hende. Hun har læst den, bogen. Ralle tog den, hammeren. Hun sang den, sangen. Vi så det, fjernsynet. Anna malede det, billedet. I tømte det, køleskabet. De fortalte os en historie. Hun inviterede os til middag. Vi skyndte os til bussen. Han så jer i Tivoli. De besøgte jer på båden. Jeg spiller fodbold med jer. Vi skrev et brev til dem. Hun og jeg købte dem en gave. Du og Peter giver dem blomster.